Og velkommen til august måned for premium medlemskabet i Champagnekælderen. Nu bliver det fancy. Vi skal til en gammel kending jo. Altså, Roger Brun, Roger Brun, vores gode ven. Et hus, der jo i dag bestyres og ledes med kyndig hånd og festlig hånd, har jeg hørt af Philip. Og det er jo et hus, som altså en producent, vi har haft i kælderen lige siden den spæde begyndelse, så vi kender dem godt. Og i den almindelige champagneklub har vi jo haft hans cuvée romance, som er den her rosé champagne, som folk er rigtig, rigtig glade for. Denne her har jeg, det har aldrig lykkedes mig at smage den, fordi vi havde den simpelthen ikke hjemme i alt den tid, jeg stod hernede bag baren. Så fandtes den ikke i vores sortiment, så jeg glæder mig helt vildt meget til at smage det her. Cuvée Désir, millésime 2015. Så det er så en årgang 2015. Jeg prøvede at læse ind på hjemmesiden, hvor længe den havde ligget på bærmen og sådan noget. Der stod mest sådan noget med, den skal ligge minimum 3 år. Ja tak, Philip. Det er så lovkravet, men altså, you know. Til gengæld så står der, at det her, det er en champagne, som er lavet til at lagre længe. Og det har den jo i hvert fald ikke gjort endnu, så det er spændende, hvor ungt et udtryk vi får her i. Det er 70% Pinot Noir, 30% Chardonnay. Chardonnayen, de 30% der, har ligget på små egetræsfade i lille års tid, tror jeg. 9 måneder, mener jeg. Og så har Pinot Noir'en ligget på ståltank. Så vi kan jo nok forvente os, at der kommer noget fylde og noget fedme fra det her egetræ, og så noget rankhed fra Pinot'en. Grand Cru AI, som jo er en Pinot Noir-kommune, der hvor Roger Brun hører hjemme. Vi har jo som altid lavet vores tv-køkken-trick, ikke også? Så vi har en nyåbnet, eller en flaske, som bliver nyåbnet lige om lidt, fordi den åbner jeg. Og så har vi den her, der har stået siden i går åbnet, sådan så vi kan prøve at smage en forskel på, om vinen har udviklet sig, når den har fået en lille smule lufttilførsel. Skal vi ikke bare sådan gå i gang på en eller anden måde? Han er jo som sagt en festlig fætter, ham her. Philip, jeg har hørt, at kommer man ned til ham på et besøg, så skal man sørge for, at det er sidste stop på dagen, og at man i øvrigt har transportmuligheder, hvor man ikke selv skal køre hjem derfra. Ikke? Så det er jo godt nok. Og han er også lidt en jokester. Han har jo skrevet bag på den her. Warning, not to drink in actress's boots, og best before your funerals. Desuden så står der også, should not be drunk by pregnant women, det er godt nok, and children. Okay, godt så. Så det lader vi være med. Hermed advarslen givet videre. Drik den kun, hvis du er voksen og ikke gravid. Og helst inden din begravelse, ikke? Selvom den er ment til lang læring. Det er jo et spørgsmål, om man kan holde fingrene fra den, ikke? Så det der med, at man skal have fat i 2 flasker, ikke? Det kender vi jo godt. Det bliver man nødt til at have 1 flaske, man kan drikke nu, og så 1 flaske, der kan ligge i kælderen længe. Nå, hvad kan den? Den. Det her. Allerede i flaske. Den glæder sig, tror jeg. Han skriver også på sin hjemmeside sådan noget med, ja, så Pinot Noir'en, den laver vi lidt som en rødvin, men med lidt kortere skinkontakt. Så derfor så er farven sådan lidt inkonsistent fra årgang til årgang. Altså, den her ligner rimelig meget hvidvin, så det er jo godt nok. Desuden så er det sådan en vin, han kun laver i de gode årgange, fordi han har brug for rigtig, rigtig høj modenhed på druerne. Minimum 10,5% potentiel alkohol på druerne, inden han høster dem. Så det kan han kun gøre, når han har en rigtig god årgang. Nå, lad os se en gang. Altså, den er sgu champagnefarvet, har jeg lyst til at sige. Meget fin, sådan gylden farve. Jeg tænker, det måske kommer fra fadlagringen på Chardonnay'en. Fersken tone, det er godt nok ikke ret meget. Altså, den ligner champagne. Boblerne er stille i den. Kan I se, der står ikke rigtig noget op. Det betyder jo ikke nødvendigvis noget negativt, skal man lige huske. Bobler i glasset er jo faktisk bare bobler, der undslipper, inden de kommer i munden på dig. Så det er egentlig fint nok, at den bare står og er helt stille, fordi så er der sikkert mere til mig, skulle jeg til at sige. Nå, jeg prøver at dufte til det. Okay. Altså fadet er, det kan godt være, det kun er Chardonnay'en, de 30% der har ligget på fadet, ikke? Det dufter igennem. Det er virkelig sådan, jeg har lyst til at sige, det er næsten sådan smør, der er lidt vanilje, og så er der den her, som jeg synes tit, champagne, der har ligget på fad, får sådan en note næsten af fugtigt træ. Og det er jo egentlig på en dejlig måde, men det er sådan lidt en krydret, næsten sådan harpiks-agtig note.
Den har jeg en lille smule. Så har jeg... Jeg får lyst til at sige gule blommer. Det er ellers noget, jeg forbinder med Meunier, men altså... Ja, det er poppet ind i hovedet på mig, så siger vi det. Der er noget... der er sådan noget næsten lidt tropisk, sådan noget undermåden ananas eller sådan noget. Og så har jeg noget, sådan noget hindbær. Ligesom hvis man bare sådan har moset nogle hindbær. Helt friske hindbær, der bare sådan lige er blevet moset i bunden af en skål. Eller i bunden af noget andet, det kan det også være. Det behøver ikke være en skål. Ikke så meget autolyse-karakter faktisk. Det er mere fadet, og så det her frugtige, der træder igennem. Nå, jeg prøver at smage. Okay, der er meget, meget fin balance i det her glas. Virkelig fin mus. Altså, den er sådan helt, helt blød. Her har jeg marcipan i eftersmagen. Jeg har gule æbler, kvæde. Det er sjovt, den er sådan en lille smule anderledes. Jeg har også sådan noget kagecreme, vaniljekagecreme. Igen. Nå, jeg er marcipan, det sagde jeg lige før. Igen marcipan. Ja tak, Emilie. Flot. så har jeg et lille bitte sådan fenolisk bid, altså sådan noget, der lige sådan niver en lille smule i gummerne. Næsten som om den havde lidt tannin. Og det kan jo så enten komme fra den her skalkontakt, de laver på druerne lige i starten. Det kan også godt komme fra de små egetræsfade, fordi der egetræ indeholder også... fenoler. Garvesyre, faktisk. Og det er jo en af de grunde til, at den her faktisk vil have det rigtig godt med at ligge. Fordi så er det sådan noget, den vil blive en lille smule mere afrundet. Den har strukturen, teksturen og dybden. Den har en stor koncentration, den her vin. Så den vil sagtens kunne ligge lang tid i kælderen og udvikle sig positivt. Det kunne jeg virkelig godt forestille mig. Det føles også, som om den har noget dosage. Har jeg snakket om dosage på det her? Det tror jeg ikke engang, jeg har. Det er en bryt. Det er jo... Ochebran er jo ikke et hus, som er bange for at putte sukker i deres champagne. Det skal man ikke tro, de er. Jeg vil også skyde på, at den ligger i hvert fald over de 6 gram, den her. Men det er meget flot integreret. Det balancerer virkelig vinen, og det løfter de her aromaer i vinen til virkelig at kunne udtrykke sig. Så det synes jeg er rigtig dejligt. Ja, okay. Lad os lige gå til den vin, der har stået åben siden i går. Igen, den er simpelthen glad for at udtrykke sig i flasken. Lige så snart man hiver proppen af, så siger den bare pssst. Men der har vi en lille smule mere bobler i glasset. Nå, ja, farvning. Gider vi? Nej, det gør vi ikke. Men næsen gider vi. Her har... Det er ligesom om, at alle aromaerne har samlet sig en lille smule mere. Hvor her, der havde jeg sådan en, der havde jeg helt klart noget smør, og så havde jeg helt klart noget herover og sådan noget, det der ananas og det der. Det her, det virker lidt blødere i næsen. Den får sådan en mineralitet, der er sådan en lille smule, sådan noget strandskaller. Østersskal, har jeg lyst til at sige. Og næsten sådan noget... De der strandurter, altså sådan noget, hvad hedder sådan noget, salturt og strandarve og nogle af de der ting, som man kan plukke tidligt i sæsonen, hvis man går ud og sanker og så bruge i sine salater, ikke, hvis man er den type. Jeg lavede faktisk en pesto på nogle af de her strandurter. Det var rigtig, rigtig dejligt. Det kan godt anbefales. Man skal ikke gøre det på nuværende tidspunkt, der er de bedre. Gør det i sådan noget maj måned. Okay, det var et andet lille tip. Men den har helt klart det her meget, meget saltede mineralske. Det havde jeg slet ikke i det her glas, der kørte vi igen. Det der mere sådan frugtet, og så det meget sådan smørret og fadagtige. Fadet ligger der stadig, men det er mere sådan dæmpet, det er mere sådan roligt på en måde.
Jeg har også noget æble- og kvædefrugt i næsen. Den havde jeg ikke rigtig i næsen på den der, den var mere i smagen, men det kommer frem i næsen på den her. Og noget citrus. Meget ren citron, faktisk. Okay, den her simpelthen, den har jo virkelig ændret sig, vil jeg sige. Der er stor forskel på det her. Jeg har en meget større sammenhæng i glas nummer to. Og det er jo det der med, at det er en champagne, som er designet til at ligge længe. Så selvom det jo ikke er at ligge længe og lade den stå åben i 24 timer i et køleskab, så er det sådan en mini-udgave af det, kan man sige, ikke? Fordi den bliver udsat for noget ilt. Og den her ilt, den går ind og påvirker champagnen og hjælper den faktisk med at ældes en lille smule. Så det er egentlig det, man gør. Man giver den tid til sådan at falde på plads og sætte sig. Igen en meget mere afrundet oplevelse i det her. Æble- og kvædefrugten er der. Jeg har også sådan nærmest en peach melba-agtig fornemmelse, sådan en peach melba-yoghurt. Jeg har det der hindbær med noget fersken og sådan noget yoghurt, og den der lidt vanilje-undertone fra fadet. Den mineralske afslutning har jeg stadig. Mussen har det vildt godt. Altså, det er et rigtig dejligt glas. Der er kæmpe koncentration på. Jeg vil helt klart sige med champagne. Det her det er ikke sådan en, jeg vil servere som aperitif ude på en varm sommerdag ude på terrassen for mine gæster. Det skal helt klart have noget mad. Og man kan sagtens gå op i noget, der har noget umf. Altså, det vil slet ikke gøre noget at give det et eller andet, der har fået noget stegeskorpe på, om det så er noget fisk, eller om det er noget... Jamen noget iberikogris, kunne det ikke være lidt lækkert? Det kunne jeg godt. Sådan en pluma af iberikogris, ikke? Og så sådan et glas champagne der. Så kan man ikke andet end at blive rigtig glad, tror jeg. Men, altså, pro tip. Køb to flasker. Drik den ene over to dage. Lad den anden ligge i kælderen i sådan noget. I hvert fald 5 år, og så prøv at se, hvad den kan. Hvis man overhovedet kan holde fingrene fra det, så vil jeg anbefale det, for jeg tror virkelig, at der er noget potentiale for udvikling i det her. Ja, det var august måned i Premium-klubben. Rigtig god fornøjelse med det. Vi ses!